ligger lækker. Ja. Vi er her om Somalia. Det kan jeg høre på dig. Ej. Hvor er min hus herude? Hvor det var en væk, jeg kom hjem. Det glemmer jeg ikke engang. Hvor er det vandene? Vi glemte det. Zoomer. Jeg kan bare skænde det godt, eller i seng. Nu kan jeg stadig. Du kan se mig Så nøje. nu, det er nu, du skal være, Jeg står rimelig stor patter. det er nu, du skal være lækker med øjnene. Jeg har svaret, det er varmt. Ej, ikke nu.